Hej kære københavnske kammergæster, tusind tak for en fantastisk fest i går. Vi havde jo ekstra fest med 90'er tema, og undertegnet fik danset så meget, at mit undertøj var helt vådt, og jeg måtte være skår, da jeg kom hjem. Det var vidunderligt. Og inden jeg kommer til taknemmelighedsbogen, som er en lille tradition, vi har i Karmaklubben, man kan skrive i en stor bog, hvad man er taknemmelig for, så kommer man selv i tanke om det, og man deler det med andre via den her video. Inden det, så vil jeg lige komme med et par observationer, jeg selv gjorde mig. For første, så har vi Julie, som nære Julie, som hun med stor kærlighed kalder sig selv. Det er hende med mulat med alle med det der store hår, som altid danser. Stort, stort smil. Ja, der kommer fast i Karmaklubben, I må kende hende. Julie, hun skulle op i dag og skrive opgave inde på diamanten, og det var noget med to tekster, der skulle et eller andet i sammenlignet eller noget. Og så hun sagde, hun havde sgu ikke lige fundet ud af, hvad sammenhængen var, men nu ville hun lige danse på det. Og så ville det nok være der i morgen. Og det synes jeg var et meget fedt udtryk. Det er, at man kan lige danse på noget, hvis man har et eller andet problem, eller et eller andet, der skal sådan mentalt stykkes sammen. Så i stedet for at sidde og blive ved med at grave i det med tankerne, så lige lade det ligge. Men det er jo sjældent nemt at lade noget ligge bare sådan. Så er det rigtig godt at gøre noget andet, så man kommer helt væk fra det. Og det har Julie så gjort, og jeg håber, at Julie hun har fået styr på tingene i løbet af dagen. Så havde vi to gæster, som i øvrigt var der for første gang, som bor henholdsvis i Danmark og Holland. Det er et par. Og de havde lige løbet halvmaraton, og så skulle de da også lige 2 timer i Karmaklubben naturligvis. Det er jo klart. Så de kom med deres medaljer. I kan se billeder af det senere inde på hjemmesiden. Ret sejt gået, synes jeg. Så havde vi stamgæst Anne. Anne har sådan langt, sort, flot, tykt havfruehår. Jeg ved ikke, om der må være nogen af jer, der kender hende også. Og hun kom faktisk med noget til mig. Det her stykke papir. Og der står, der findes ingen god grund til at udskyde glæde. Og det er faktisk noget, jeg engang har sagt. Anne, hun er meget glad for de videoer, jeg laver her. Og hun sagde, Lone, du siger sådan nogle gode ting indimellem. Og så sagde hun så, at det ville hun lige huske mig på, at jeg selv har sagt. Der findes ingen god grund til at udskyde glæde. Så kom vi til at tale lidt om citater. Og så kom Anne faktisk med et andet citat fra Susse Wold. Og Susse Wold har sagt, man skal huske at spise livet med den store ske. Det synes jeg er et fedt udtryk, og det vil jeg tænke over. Så har vi en anden Anne, og det er faktisk en fra vores aarhusianske søsterkarmeklub. Og Anne, hun var til nytårsaften i København. Ret sejt at komme til Horsens for at holde nytårsaften i København. Og Anne, hun mødte sin nuværende kæreste i karmeklubben, og de er fuldstændig forlibt. Og Anne, hun skal flytte til København. Så kære karmafamilie, nu skal vi finde et job til Anne. Anne, hun er et meget, meget behageligt menneske, og hun er uddannet bygningsingeniør. Og jeg citerer, ting under jorden. I København har vi jo noget med et metroprojekt, som måske kunne bruge lidt støtte. Så hvis nogen af jer kender nogen, der kan bruge en bygningsingeniør, vil I så ikke være meget søde at skrive til mig på lone@powerprinsesse.dk, for vi skal da bare have flyttet Anne herover, så hun kan videre bygge på sin karmakærlighed. Nu er Karmaklubben ikke nogen kæresteformidling, men altså når der opstår, så støtter jeg det selvfølgelig. Ja, det tør så. Og så er der en skæg en. Det er en af vores nye gæster, Allan, og han bliver helt klart stamgæst, fordi han har været der alle gangene, siden han kom første gang, og han synes bare, det er cool. Hans ældste søn har lige fået kørekort, og Allan fortalte mig, at han ringede til sin søn og sagde, vil du ikke hente mig 10 minutter over 12? Og det synes jeg simpelthen er så sjovt, at nu alle jer, der har voksne børn, nu kan I simpelthen få udlignet den der kørselskonto, så de af jer, der har ligget og rakket og kørt jeres unger til fodbold og legeaftaler og basketball og hentet dem klokken 2 om natten, alle mulige steder, nu kan I simpelthen trække kreditten ind igen. Nu kan I blive hentet af jeres børn. Det synes jeg var ret skægt. Og det var meget sjovt, så sagde han, da han så blev hentet, så siger Allan, ej Lone, du skal lige møde mine sønner. Og så kom jeg ud der, og de sad jo derude som sådan nogle teenager, ikke? Og jeg sagde til dem, ej, hvad, I har bare den sejeste far. Altså, I kan være så stolt af ham. Og han er bidrager på alle mulige gode måder her til festen. Han er sød og venlig, han taler med alle, og han danser. Og så sagde de, ja, vi er også ret stolte af ham. Det synes jeg, det gik lige i hjertet. I ved, de der sådan lidt kantede teenage-drenge, og så kommer den der, ja, vi er også stolte af ham. Det synes jeg, det var virkelig rørende og dejligt at se. Så var der en anden god oplevelse, og det var, at der var, jeg tror godt, man kan kalde hende en dame, som havde, hendes cykel var gået i udu, og så faldt hun i snak med en gut, som viste sig at være cykelsmed. Og hvorfor han havde sit værktøj med, det ved jeg ikke. Men det havde han nok et lille sådan noget
lommeværktøj med. Men han ordnede i hvert fald hendes cykel. Det var sådan i starten af festen. Det synes jeg var sådan en rigtig godt eksempel på praktisk karma. Det er, kan man hjælpe, så hjælper man. Og det, så fik hun ordnet cykel. Og så havde vi også en anden rigtig, rigtig dejlig oplevelse, som jeg lige vil afslutte med her. Og det er en af vores gæster, som hedder Vera. Og Vera, hun er, jeg kan ikke huske, om hun er amerikaner eller englænder, eller hvor hun kommer fra, men hun bor i hvert fald i Danmark. Og hun er begyndt at komme i Karma-klubben, og er meget glad for det. Og hun fortalte mig, at hun var så glad for at komme her, fordi det var så nemt at falde i snak med folk. Og det var rart for hende at se, at danskere også er åbne. Og det kunne jeg ikke helt forstå, hvad hun mente med, men hun sagde, at da hun startede på sin danske arbejdsplads, der gik hun sådan rundt på alle kontorerne og bankede på døren med en pose lakrids og introducerede sig selv. Og hun synes, at det ikke var sådan helt nemt altid at komme i kontakt med folk, få sådan en relation til dem. Og hun sagde, her i Karma-klubben, der er folk bare så glade og åbne, og der kan man altid snakke med nogen. Og det er jo præcis derfor, at jeg har lavet Karma-klubben, det er for at lave en ramme, selvfølgelig hvor man kan danse røven ud af bukserne, og hvor man også kommer, hvis man har den der indstilling om, at hvis man på en eller anden måde kan bidrage til folks liv, jamen så gør man det. Og hvis man kan falde i snak med nogen, og man har lyst til det, så er det jo fedt, hvis man kan hjælpe et menneske, der er startet helt forfra et nyt land, med at blive integreret bedre. Det synes jeg bare var rigtig dejligt. Og så var der en oplevelse for mig. Og det var det, jeg stod op på den side ved. Efter Halleluja, så blev der spillet den der. Now that we found love, what are we gonna do with it? Og så tænkte jeg faktisk, da jeg stod derop, så tænkte jeg, for mit vedkommende, så er kærlighed mange ting. Der er den romantiske kærlighed, som jeg har til min kæreste ved siden af. Der er sådan søsterkærligheden, som er til min søster, venindekærlighed til veninder. Og så er der også en form for kærlighed, som er en kærlighed sådan til livet med alt, hvad livet er af muligheder, og alt, hvad livet indeholder af jeg vil sige teknikker, fordi der er bare nogle ting, man kan gøre i tilværelsen, som gør det sjovere at være menneske. Jeg ved ikke, om man kunne kalde det livsteknikker eller andet. Altså, livet er stort. Og det er for mig også en kærlighedsoplevelse, når jeg mærker livets storhed, når jeg mærker forbindelsen til andre mennesker, når der er den der følelse af, at tænk, vi mennesker, vi er i en del af verden, hvor der er så mange muligheder for os alle sammen. De færreste af os skal kæmpe for at få brød på bordet heldigvis. Og et eller andet sted, så er rigtig mange af de forhindringer, man møder. Selvfølgelig så er der nogle folk, der slås med noget arbejdsløshed, der er svært at komme ud af, og sådan kropslige sygdomme og ting og sager. Men når det er taget væk, så er der rigtig, rigtig meget, der dybest set handler om, hvordan man forholder sig til den tilværelse, man befinder sig i. Jeg er med på, at der er nogle ting, der er tungere end det, men rigtig meget har faktisk noget at gøre med, om man tillader sig selv at se livets storhed. Og om man tillader sig selv at sætte de problemer, man oplever, ind i en større sammenhæng. Og det Karma-klubben gør for mig, det er, at jeg kommer virkelig godt i kontakt med det perspektiv, med den kraft, med den kærlighed. Fordi for mig så er dans en måde at komme igennem mental støj, og til dels også følelsesmæssigt, I ved, blablabla, det der kan rumpestere rundt i en. Det kan jeg komme igennem, når jeg danser. Og så her hele dagen i dag har jeg faktisk bare ligget på min kærestes brystkasse og slappet fuldstændig af. Fordi i går så kunne jeg godt komme igennem støjen, både den følelsesmæssige og den mentale. Og så i dag har jeg bare sådan suget velvære til mig i virkeligheden. Så jeg håber, at I andre har nyttet solskillet. Nå, det var en lækker sludder. Kære mennesker, vi skal lige have taknemmelighedsbogen. Og hvis der er nogen af jer, der ikke gider høre om det, så vil jeg bare lige se til jer, at næste fest i København, det er den 4. april, og jeg glæder mig til at se jer. Og så er der jo noget med nogle påskemiddage og pinseting og en livefest på, den 3. maj i Nørrebrohallen, men det kan I se på inde på hjemmesiden på Facebook. Men nu får I lige taknemmelighedssedlen her. Kære Lone, jeg har glædet mig til endnu en aften i dit og andre danseglade menneskers selskab, knus fra Yvonne. Kære alle gæster, Lone, jeg er taknemmelig for lyset, solen, glæden og glæden, der findes i disse dage. I sprækker og i glimt. Jeg er taknemmelig for alle mine kære venner og familie. Jeg er en heldig stjerne. Trio trunte forever. Kære alle og Lone, det er simpelthen vidunderligt at føle sig varmt velkommen. Genialt med en velkomstkomité.
godt fri. Især godt for en, der er flyttet. Især godt for en, der er flyttet tilbage til Danmark efter 4 år i Sverige. Tusind tak. Tusind taknemmelig tak for dette sted med så mange varme, med så meget varme og glæde findes i centrum af København. Første gang, men jeg vender frygteligt tilbage. Kærligt liv. Det var en dame, som har boet i København og i Sverige, og hun er kommet tilbage til København. Og hun kom alene. Jeg fulgte hende ind i velkomstkomiteen, og hun dansede lige til hendes fødder ikke kunne holde til det mere i velkomstkomiteen sammen med Heidi og de andre. Og det var hun, hun havde bare en fed aften, kunne jeg se. Nå, så har vi noget på hollandsk her. Lieve Lone. Et was gewaltig loch in fantastisk hier in die Kammerklub dansen. Wir haben gewaltig genoten in willkommen grog arschet. Vi kommer helt sikkert tilbage. Kys Arthur og Lea. Og det var faktisk de mennesker, som havde ude at løbe halvmaraton. Totalt cool couple. Fantastiske Lone, det kalder jeg power. Utrolig, at jeg var 6 måneder om at komme. Jeg er taknemmelig for en fantastisk dansaften og god karma. Knus fra Jeanette. Første gang med hvide. Det er Jeanette, og hun var for første gang havde hvide bukser på, derfor hun underskriver sådan. Jeg kan huske, hvem hun er. Og tænk, det har taget hende 6 måneder at komme. Kære mennesker, hvis der er andre af jer, der sidder derude og har ventet i mere end 6 måneder med at komme i karmaklubben, så kom. Altså, hvis I synes, det er fedt, så har I jo bare oceaner af fester foran jer. Og hvis I tænker, det var ikke lige mig, altså, så får I jeres 80 kroner tilbage, og så kan I gå hjem igen, eller gå ud et andet sted. Altså, kom for søren og prøv det. Fordi det er altså en enorm kilde til energi, hvis man er glad for det. Vi elsker Vibeke. Og bløde læber og kysse ham, vi godt kan lide. Dorte og Stig. Tillykke med prinsen og... Det ved jeg ikke. Prinsen og madame, det ved jeg ikke. Madameklubben, det ved jeg ikke. Nå. Den bedste arrangement so far. Karma, turen går nu til Afrika. 5 ugers ferie. Tak for tak til arrangørerne og danseglade venner. Thanks Johnny for fantastic music. Abdi. Ved jeg godt, hvad det er. Jeg tror, der var nogen af jer, så Abdi. Det er sådan en sort fyr med kasket, som bare gav et gas over i hjørnet, sådan til imellem væggen mellem DJ-boksen og foyeren. Han fyrede den virkelig af. Det var fedt at se, mand. Tusind tak for en fed aften. Nu skal far hjem. Det var, vi har fortalt jer om. Kære mennesker, kan I nu have rigtig, rigtig, rigtig dejligt, hvad der er tilbage af søndag aften, og så må I have en rigtig, rigtig skøn uge. Tak fordi I er med til de her fester, og tak fordi I udfylder den ramme, som jeg skaber. Det er en glæde ud over alle grænser at se jer spise livet med den store ske. Det er det, der sker i Karmaklubben. Tusind tak.